Jeg skal fortælle om amerikanske præsidenter og frivillighed i den amerikanske velfærdsstat. Det er øh, jo emner, som for os danskere kan virke øh, rimelig øh, altså, modstridende præsidenter, frivillighed og velfærdsstaten. Hvad har de her ting egentlig med hinanden at gøre? Det lyder som et meget bredt emne. Men de her tre emner har altså utrolig meget med hinanden at gøre i den amerikansk kontekst, og det er det, jeg skal fortælle om. For os danskere, der øh, kan amerikanernes forhold til præsidenter og til deres velfærdsstat øh, virke meget fremmede for vores forhold til vores statsleder og vores velfærdsstat. Det er jo mest slaget af pressen i Danmark, der går op i, hvad statsministeren går i at eller hvem statsministeren er gift med, eller om han eller hun går i kirke osv. Men i USA er det her noget, amerikanerne går meget, meget op i ved deres præsident. De ser op til præsidenten på en helt anden måde, end vi danskere ser op til en statsminister. På den anden side så har vi jo velfærdsstaten, som i Danmark er noget, vi tager for givet. Det er en naturlig del af vores samfund, og øh, selvom vi måske diskuterer, hvor, hvor stor den skal være, så er der egentlig ikke rigtig så mange, der sætter spørgsmålstegn ved, at vi skal have en velfærdsstat, som fungerer som socialt sikkerhedsnet. I USA derimod, der er det, skal man helst ikke snakke om velfærdsstaten. Øh, det er pilige, der er valgt for velfærd. Det er noget, politikere helst ikke vil snakke om. Øh, også selvom, at USA i de sidste 50 år har udviklet en velfærdsstat. Det jeg vil fortælle om, det er de her tre historier, som er knyttet til, til den her præsidenter, frivillighed og velfærdsstat. Og især vil jeg komme ind på, hvordan de her tre har påvirket hinanden og udviklet øh, udvikler sig de sidste 50 år. Hvis vi ser på den graf her, det dækker over udviklingen inden for de her tre punkter, øh, de her tre historier i det 20. århundrede. Vi ser årstallene på den nederste akse. Den anden akse skal ikke tages så bogstaveligt. Det er jo svært at måle, hvad er en hvordan måler man præsidentmagt, eller hvordan måler man velfærd for eksempel. Så de her tre grafer er egentlig bare en, en lille vejledning til jer for at vise, hvordan ser udvik den generelle udvikling egentlig ud i det 20. århundrede. Som vi kan se, så har vi frivillighed, som er en vigtig del af amerikansk identitet og amerikansk historie. Som vi kan se, så falder den meget pludselig omkring 1960 mens vi siger, de to andre, velfærd og præsidentmagten, øh, stiger rimelig stødt op gennem hele det 20. århundrede. Og det er så de tre generelle udviklinger, jeg vil snakke om. Hvis nu vi går lidt tilbage i tiden, så finder vi årsagen til, hvorfor frivillighed betyder så meget for den amerikanske befolkning. Da USA oprindeligt blev et selvstændigt land og løsrev sig fra det britiske imperium, der var der ikke nogen stærk statsmagt tilbage i USA. Man var simpelthen afhængig af individets arbejde og af lokalsamfundene og især samarbejde i lokalsamfundet, var nødvendige for at bygge skoler og hospitaler, for at lave veje, for at tage sig af de hjemløse og, og forældreløse og så videre sådan social arbejde og det er bare at opbygge et samfund det var noget man gjorde i lokalsamfundet fordi at amerikanerne er jo en blanding af alverdens nationaliteter og raser og religioner og så videre så kan det være svært at sige, at hvad en amerikaner, hvordan ser en amerikaner ud? Det, der i den grad har defineret amerikanerne, det er deres kærlighed til frihed først og fremmest, men også, kan man sige, frihed under ansvar. At man viser, at man er en sand amerikaner ved at bidrage til den amerikanske nation, til det amerikanske projekt. Frivillighed er en utrolig vigtig del af den amerikanske mentalitet og den amerikanske karakter, fordi det er sådan, man viser, at man er en sand amerikaner. Man bidrager til demokratiet og til lokalsamfundet. Det er så, hvad skal man sige, den historiske kontekst, det er det, amerikanerne opfatter som, det deres, hvad skal man sige, deres arv. Hvis vi så kigger på det 20. århundrede, det der sker omkring år 1900, der er det, at altså frivillighed er stadigvæk en utrolig vigtig faktor i USA. De fleste mennesker laver stadigvæk en eller anden form for frivillig arbejde. Men omkring år 1900, der er der jo begyndt at ske det, at USA for alvor er blevet industrialiseret. Og det betyder, at der er en masse store virksomheder, som pludselig kan man sige, styrer det amerikanske samfund. Det kan være for eksempel være olieselskaberne, vi har for John D. Rockefeller. Det kan være de store nye bilfirmaer i starten af 1900-tallet osv. Så den almindelige borger begynder at føle, at der ikke længere den almindelige borger føler, at han eller hun mister sin magt i samfundet. Man har ikke længere, hvad skal man sige, den demokratiske deltagelse betyder ikke længere så meget, fordi det er de store virksomheder, der styrer samfundet. Og der har vi så den anden historie, der begynder at spille ind her. Og det er historien om præsidenterne. Indtil omkring år 1910 og 1920, der er amerikanske præsidenter faktisk overraskende usynlig i det amerikanske samfund. De har selvfølgelig en præsident, men den her idé, vi har om i dag, at en amerikansk præsident, det er den store leder, som taler til befolkningen konstant og repræsenterer USA ud af tid, er faktisk en forholdsvis ny idé i USA. Magten ligger i lokalsamfund, ikke ved, ikke i den store regering i Washington D.C., så derfor indtil starten af det 20. århundrede, hvor vi har Theodore Roosevelt og Woodrow Wilson heroppe, før de bliver præsidenter, fylder amerikanske præsidenter faktisk ikke ret meget i, i sige, de store billede. Det, Theodore Roosevelt og Woodrow, Woodrow Wilson de gør, det er, at de går ind og gennem deres taler og henvender sig direkte til den amerikanske befolkning og fortæller om, hvad det vil sige at være amerikaner, og forsvare den almindelige amerikaners rettigheder over for de her store virksomheder. For første gang ser man, at statsmagten, at Washington DC beskytter den lille mand at statsmagten er den, der repræsenterer den almindelige borger. Og det betyder lige på det her tidspunkt et ret meget for frivilligheden, og heller ikke for velfærdsstaten. Vi har stadigvæk ikke noget, der ligner en velfærdsstat i USA. Men det betyder noget for præsidentens rolle. Hvis vi så går videre til 1930'erne. Her begynder det så ligesom at komme lidt sammen. Franklin Roosevelt, som I ser heroppe, han var præsident under depressionen og under 2. verdenskrig. Og det er ham, der indfører velfærdsstaten i USA. For første gang under depressionen får man for eksempel folkepension indført. Øh, Vi ser øh, altså økonomisk støtte til børnefamilier og støtte til arbejdsløse. Altså første gang et, jeg synes, et socialt sikkerhedsnet, han, indf det, det han indfører. Men han bliver også, igen ligesom Theodore Roosevelt og Woodrow Wilson, taler direkte til befolkningen. Han fortæller om, hvad det vil sige at være amerikaner, hvad de skal gøre for deres land. Og samtidig så bliver han den her faderfigur at det, det virkelig brænder på under depressionen og 2. verdenskrig, der gør han staten til den instans i samfundet, der beskytter den almindelige amerikaner. Hvis du er sulten, hvis du ikke har et arbejde, så kan staten hjælpe dig. Og fra Franklin Roosevelt og op efter, der stiger præsidentens magt faktisk. Altså, at det er ligesom det store skæld inden for den her historie, vi har med præsidenterne. At alle andre og præsidenter siden dag har forsøgt at efterligne Roosevelts magt. Den, anden, den tredje historie med velfærden starter jo så også her. Som sagt, det er her velfærdsstaten starter i USA. Men indtil videre er den første historie, historien om frivillighed, endnu ikke påvirket. Vi har stadigvæk, de fleste amerikanere laver stadigvæk stort frivilligt arbejde. Så hopper vi frem til 1960'erne. Og det er så her, at kogen ligesom brækker med frivillighed. som vi så på grafen før. For omkring midten af 1960'erne og siden da, at det er det gået markant ned med antallet af frivillige i USA. Og så man kan så også diskutere, hvad skyldes det? I kan jo alle sammen huske, eller jeg går ud fra, at I alle sammen har hørt om John F. Kennedy snakker om, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Og det er ligesom Kennedy, der tager fat i den her tradition fra de to Roosevelt's og fra Wilson med, at det er præsidenten, der skal fortælle den amerikanske befolkning, hvad de skal gøre, og hvordan de kan give noget tilbage til deres land. Kennedy og Johnson starter så det, der hedder National Service Corps, som er frivillige organisationer under staten. Det, der sker i 60'erne, som vi så på grafen før, det er, at antallet af frivillige begynder at falde. Og det betyder, at staten begynder at overtage flere og flere sociale opgaver. Og det betyder så også, at både Kennedy og Johnson forsøger at, få, at fastholde folk i, den her, i det her frivillige arbejde gennem staten de opretter simpelthen ja, frivillige organisationer som drives og organiseres af staten. Samtidig under Lyndon B. Johnson, som bliver præsident da Kennedy dør, han udvider i den grad Roosevelts øh, velfærdsstat, øh, og den eksploderer faktisk kan man sige her i 1960'erne, så her tager velfærdsstaten i den grad over, mens frivilligheden falder markant. Samtidig så har vi jo i 1960'erne en, en social revolution. Øh, sorte begynder at kræve deres lighed, kvinder begynder at kræve lighed, øh, der kommer også hvad skal man sige, mindre grupper, og frem som homoseksuelle og, indianer og så osv. Men det, der ligesom er kernen i det, det er, at der er flere og flere grupper, der går til staten og kræver deres rettigheder. De vil have, deres, de vil have lighed, og de vil have øh, de samme friheder som alle andre. Og det betyder også, i hvert fald hvis man skal spørge nogle forskere, at her i 1960'erne, der bliver en mentalitet af, at man går til staten og kræver. Man går ikke til staten og tilbyder sin hjælp. Man laver ikke længere frivillig arbejde. Man gør ikke længere noget godt for samfundet. Det bliver en kræ et krævesamfund og en mentalitet i stedet for, der udvikler sig. Så kommer vi så op til 1990'erne og starten af 2000, hvor at velfærdsstaten både er blevet ved med at vokse, og historien om præsidenterne, kan vi sige, er fortsat ude af retning. Præsidenter bliver kun mere og mere magtfulde øh, siden 1960'erne. Til gengæld så er fortsat koren med, at der bliver færre og færre frivillige, den fortsætter altså nedad. Og i 1990'erne, da Bill Clinton kommer til, er det altså blevet et kæmpe problem. Velfærdsstaten er simpelthen blevet alt for stor, og antallet af frivillige falder fortsat. Clinton, han gør det ligesom til sin personlige mission at forvente den her udvikling. Og han taler om nogen gennem hele sin præsidentperiode om, at amerikaner har pligter og ikke kun rettigheder. Igen, men man vender tilbage til det her med, at måden, man måler sin, altså hvor, hvor amerikansk man er, det er, hvor meget giver man tilbage til samfundet. Man bliver nødt til at deltage, man bliver nødt til at være en aktiv borger. Det er en måde, man beviser på, at man er en rigtig amerikaner. Han, Clinton fortsætter Kennedy og Johnsons tradition med de her National Service Corps, hvor han forsøger at lave frivillige organisationer, som er drevet af staten. Men umiddelbart virker det ikke sådan markant. Antallet af frivillige stiger ikke øh, i så høj grad. George Bush han fortsætter så øh, i samme, i samme, hvad sige, i samme øh, linje, at han snakker også utrolig meget om fri, øh, frivillighed og ansvar over for staten. Han er så, kan man sige, republikaner og er sådan rent ideologisk mere modstander af velfærdsstat, end Clinton er. Så noget af det, Bush han gør, det er, at han begynder at lægge flere og flere af velfærdsstatens opgaver over til øh, kirkerne. Kirkerne i USA, en anden, det er jo en anden ting, som er en stor forskel på Danmark og USA, det er, at kirkerne er meget større i USA, har mange flere medlemmer. Men det, det især betyder her, det er, at kirkerne er så vigtige. Det er den eneste frivillige organisation siden 1960'erne, der faktisk har fået flere medlemmer. Det er den, stadigvæk den del af den frivillige sektor, der laver størst frivilligt arbejde. Så Bush begynder at lægge mere og mere arbejde over til den frivillige sektor i forsøget på øh, at ligesom, hæmme velfærdsstaten og opfordre folk til at, at lave frivilligt arbejde igen. Så har vi selvfølgelig 11. september. Og efter 11. september ser vi en, faktisk en rimelig markant stigning igen i ant antallet af amerikanere, der laver frivilligt arbejde man kan så diskutere, er det Bush og Clintons retorik, der begynder at slå igennem, eller er det på grund af efter september, øh, at det er derfor, at folk begynder øh, at, at engagere sig i samfundet igen. Men hvis vi ser på i dag, vil sige, Obama har jo vil sige, udvidet øh, velfærdsstaten som under store protester, men han har også igen øh, fortsat med Clinton og Bushes retorik med, at man som amerikaner skal huske at lave frivillig arbejde. Og det var jo også, kan man sige, en del af hans, stor del af hans præsidentkampagne, det her med change, og at den enkelte kan gøre en forskel i samfundet. Det betyder dog også, desværre for Obama, at i her i år 2012 er USA, eller den centrale regering i USA, er faktisk nu mest upopulær blandt den amerikanske befolkning, end den nogensinde har været før. Altså, Omkring, kun omkring 20% procent af den amerikanske befolkning øh, støtter ideen om, at staten skal være den, der løser sociale problemer. Kun 20% af den amerikanske befolkning stoler på den centrale regering i Washington D.C. Og det er historisk lavt. For lige at summe op, det her det betyder, at den amerikanske befolkning opfatter frivillighed som en så vigtig del af deres nationale karakter og deres... Jeg sige, det er så vigtig en del af, hvordan de opfatter sig selv som amerikanere, at enhver trussel mod det øh, bliver set som altså en grundlæggende trussel mod den amerikanske stat. Derfor så er velfærdsstaten, som har vokset sig utrolig stor de sidste 50 år, øh, har en utrolig negativt øh, billede blandt amerikanerne. Amerikanske præsidenter har forsøgt at lægge noget af ansvaret for de her sociale opgaver over til den almindelige amerikaner igen ved at opfordre til frivillighed. Men præsidenten er jo i sig selv, kan man sige. Et tegn på velfærdsstaten. Præsidenten er selv et symbol på den her stærke statsmagt, og derfor har det ikke helt virket for præsidenterne at forsøge at få det her tilbage igen.